Så kom lovforslaget om afskaffelse af store bededag, og jeg er vred, jeg er målløs. Ikke nok med, at de fjerner en helligdag, så fjerner de også med ét pennestrøg de bestemmelser i overenskomsten, som vi har kæmpet for. De bestemmelser, som vi har betalt for. Og det betyder, at du skal arbejde mere, at du skal undvære kollegaer, at du mister løn. Fordi det tillæg, der er aftalt, ikke kompenserer for det, vi har fået aftalt. Det er helt uhørt. Det er uanstændigt. Og det er helt ufatteligt, at en regering, som egentlig starter med at sige, at vi vil nedsætte en varig trepartsinstitution, de nu trumler hen over alt og alle. Overhører, at vi både som organisationer og via vores hovedorganisationer har anmodet om at blive indkaldt til trepartsforhandling for at medvirke til at løse de store udfordringer, vi har. Overhører, at både borgmestre, kommunaldirektører, sådan set også en del arbejdsgiver, protesterer imod den her manøvre. Overhører, at medlemmer rundt omkring i det danske land er sure og harme. Vi må gøre noget. Vi skal stå sammen nu. Vi skal råbe op sammen. Det skal vi på tværs af organisationer, på tværs af arbejdspladser, på tværs af faggrupper. Tag godt imod de initiativer, der er på vej. Deltag. Tag snakken på arbejdspladsen. Sørg for, at alle er organiseret. Det er en lidt trist melding på sådan en fredag. Det ville have været godt med en glad hilsen, som kunne fortælle, at nu er vi i gang med de private overenskomstforhandlinger. Vi er også ved at forberede alt det, der skal ske på det offentlige. Alt i alt, så er det her en ret skidt start for en ny regering.